Hvad synes du om Paradise Hotel? Jamen altså, det som jeg svarede før, og så sagde jeg en masse ting, som jeg ikke lige helt præcis er sikker på, at jeg kan huske nu, jeg gentager direkte. Når de unge barer, de kommer herind for at prostituere... Hvad så? Moskitoere. Hvad er du gang? Skal han tale til mig? Okay, er det... Ej Thomas, hvad er det for noget lort, du er i gang med, mand? Hold din lampe rigtigt. Jeg er taget her til København fra det kolde Nordjylland, og der er jeg med fra Work TV. Jeg kan se, der er udrykning nu. Det er jo noget af det, der sker her. Vi har lige interviewet Marie Louise Ville. Det tager vi lige igen. Vi har lige interviewet Louise Marie Ville, og den tager vi igen, for hun hedder Marie Louise. Ja. Velkommen til Work TV. Nu er jeg så endelig kommet til København på Antikvariatet. Antikvariat. Det synes jeg. Nu er det så dig, man kan se, men det gør jo heller ikke noget. Nej. Hvad jeg laver? Ja, du laver et eller andet. Kan man høre din stemme? Ja. Hvad jeg laver? Jeg står herinde på Antikvariatet og på Dannebrogsvej og har lige interviewet Marie Louise Ville. Så det er det, jeg laver. Og jeg har bedt dig om at filme lidt rundt, så kom i gang. En lækker kæreste, du taler til. Okay. Nå, fedt. Godt, om jeg prøver. Ja. Hej, jeg hedder Kamal Qureshi. Jeg er menneskerettighedsordfører, og jeg ser Work TV. Og det burde du også gøre. Okay, nu taler du til din vælgerskare. Var det ikke det, jeg gjorde? Jo, Du taler til en dejlig kæreste. Nej, jeg skal bare prøve det forskelligt. De er alle sammen min dejlige kæreste. Alle mine venner. Så i hvert fald